Nej, for helvede. Pis nu i maden. Jeg giver dig ikke at flue herinde i virksomheden. Der. In the bows, in the bows, in the mouse. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen. Jeg har gået hjemme for en ny en med på turen, du. Ja, hvad fint. Hvad filen er det for noget? Det ved jeg godt nok heller ikke, du. Ja, men det er ikke okay, når de laver om på tingene, uden at snakke med mig om det. Jeg kan ikke engang udtale det der. Udover den hedder H-O-L-S-T. Ja, men det er lige godt grov. Jeg er ude i bussen, starter turen op og starter dagen op, og det er mandag morgen, og det hele det er gået, som det skal. Og jamen, altså, der er ikke så meget at sige, men jeg skal starte bussen op, og jeg skal have fundet den nye adresse, så det skal jeg lige have brugt noget tid på. Jeg skal have kørt over til den første skolebarn, jeg har, og den er, hvad er den nu, den er 6.58, så jeg måske lige vil være tæt på at være bagefter. Men det er jo som regel altid. Er det ikke efterhånden ved at være en hverdags ting et eller andet sted? Det tror jeg. Vi stikker afsted, og så ses vi lige senere. Så fik vi en ny fyr med på turen i dag. Og så har man siddet og tænker, ikke også? Det er lidt mystifistisk, ikke også? Altså ikke fordi det er negativt eller dårligt eller noget som helst, men det er bare underligt. Jeg kører på den vej hver eneste dag, og jeg aner ikke, hvad den her. Jeg har sikkert kollegaer, der ved præcis samtlige vej, de kører på navne. Mit vedkommende. Jeg har brug for at vide, hvor barnet bor, hvad barnet hedder. Og så har jeg smidt de informationer ud, for nu kender jeg vejen derover næste gang. Så ligesom, så skal jeg ikke bruge de informationer om, hvad barnet, hvor barnet bor, hvad vej der ligger i området, hvad vej der ligger op til og sådan noget. Næste gang jeg får en ny adresse, jamen så plotter jeg den ind på GPS'en og finder vejen derover. Nu ud af, hvor det er henne, og når jeg så har fundet ud af, hvor det er henne, så ryger informationen nu igen. Så skal jeg ikke bruge det til noget. Jeg har børn, jeg ikke ved, hvad vej de bor på, men jeg ved præcis, hvad barnet der bor der. Det er sådan helt. Jeg ved ikke, om det er positivt, eller om det er negativt at ikke have den information. Fordi når folk de står og snakker til mig, det samme var det også dengang, jeg boede i Aarhus. Altså, hvis folk de sagde en vejnavn, så sagde jeg, nej, kan jeg ikke. Jamen, hvor skal vi så mødes? Jamen, kan vi ikke mødes under uret? Og så vidste folk sjovt nok godt, hvor det var. Eller kunne vi ikke møde på den spanske, så vidste sjovt folk nok også godt, hvor det var. Kunne vi ikke mødes i Busgaden? Kunne vi ikke mødes ved Agnete og Havmanden? Altså, så vidste folk, hvor det var. Det var information, der kunne bruges til noget, for alle vidste, hvor det var. Hvorimod, et eller andet vejnavn, et eller andet nummer. Det er ikke alle, der ved, hvor den vej den ligger. Medmindre du har kørt der eller bor der, eller er i nærheden af det, eller har det som sidevej. Jeg ved faktisk ikke. Jo, jeg ved godt lidt navn i mit nabolag. Lidt. Og det vil sige, det er den vej, jeg bor på. Det er vejen, hovedvejen, der går ved siden af. Og muligvis også vejen over på den anden side af hovedvejen. Og så er det det. Det er meget begrænset. Dengang jeg boede i Skanderborg, der kunne jeg huske vejen, jeg boede på, som var Parkallé. Nej, Parkvej. Det var Parkvej. Og Parkallé, det er oppe i Aarhus. Parkvej og Adelgade. Adelgade var hovedgaden i Skanderborg. Er stadigvæk. Det er ikke fordi, den er forsvundet. Det er ikke fordi, der er nogen, der kommer og stjålet eller noget. Men, ja. Okay. Og så sidder jeg sådan og tænker, er det godt eller skidt at have det på den måde med vejnavn? Christian for eksempel, ikke? Altså Christian Drastrup. Han tager samtidig lidt den gamle metode. Lige bruger lidt kort en gang imellem, og ellers så bruger han sit Google Map, og så ser han et område, noterer sig nogle vejnavne, og så bruger han dem. Så kører han. Og han kører ikke med GPS'en tændt. Det er sådan, når han begynder at fare vild, så tænker han, okay, ja, det er vist på tide at trække kortet op igen. Det synes jeg er dybt fascinerende. Men så meget overflødig information kan jeg slet ikke kapere i mit hoved, for det er der ikke plads til, og det er der ikke behov for. For mit vedkommende, der er jeg så heldig, at GPS'en er opfundet, og så benytter jeg mig af den. Og jeg vidste ikke engang, da jeg startede en ny dreng, det havde jeg måske fundet ud af, hvis jeg havde kigget på. Nej, jeg kiggede på min mail i går. Og Uberfyrsten, han plejede at sende mailen ud om søndagen. Nå, jeg fik den i hvert fald ikke på det tidspunkt. Hvor jeg egentlig havde brug for den. Nå, det var egentlig bare det. Vi kører lidt på informationerne fra i fredags. Jeg tænker, vi nulstiller den, når vi kommer ned til tankstanderen her om ikke så længe. For jeg er på vej derned for at tanke igen. Jeg ved heller ikke, hvad det er. Jeg ved godt, hvad området det hedder, hvor jeg tanker. Men jeg ved ikke, hvad vejen hedder, eller hvad vejnavnene er, eller noget som helst i området. Det føler jeg heller ikke, jeg har brug for. Jeg ved bare præcis, hvor jeg er på vej hen, og det er det eneste, jeg har brug for. Det er, jeg ved ikke, er det negativt? Er det dårligt? Er det en skidt ting at gøre det på den måde? Hvis man ikke mener, man har brug for at lære en delens masse vejnavn. Altså, som taxichauffør, hvilket jeg ikke er, jeg er buschauffør, så kan jeg godt se ideen i at skal kunne byen
ind og ud hele vejen rundt. Og hvis ikke, så i hvert fald bare de vigtigste navne, gader, noget i den stil. Der kan jeg måske godt se ideen i det. Altså for mig, der er det sådan noget som, altså hvis jeg henter nogen et sted. Dengang, da jeg kørte meget i Aalborg. Hvad skete der i Aalborg, Brian? Da jeg kørte meget i Aalborg, så var det jo sådan, at jeg lærte hurtigt stederne at kende, der hvor jeg hentede flest mennesker. Og når jeg hentede, så var det jo ligesom om, så plantede det sig jo herinde. Men det var ikke så meget, det var faktisk vejnavnet og stedet. Nogle steder var der flere end én ting. Nu har jeg ikke brug for den information længere, så skubber jeg den bare ud. Altså, det skal jeg ikke gå og fylde mit hoved med. Det gider jeg da simpelthen bare overhovedet ikke. Nej. Så nu har jeg, hvis jeg får en besked omkring en af de gamle steder, jeg kan måske genkende noget. Jeg kan måske, det er rigtigt, ja det er rigtigt, der var noget der. Og så husker jeg måske, at det faktisk er det forkerte sted. Så det er ikke altid super smart at tro at køre på huskeren, for mit vedkommende i hvert fald. Men det går rart. Jeg kører over tanker. Vi ses senere. 38, 62, 45. Jeg blev ringet op af Überfyrsten, mens jeg sad, og så var der hjemme jo selvfølgelig. Jeg var bare ja, derhjemme jo, ikke også? Når man så er derhjemme, ikke også? Så bliver man lige ringet op af Überfyrsten, og så siger han, kan du ikke lige tage vognløb 40 over? Så siger jeg, jo, det kan det godt. Og så siger han, fint, 13.35 skal de hentes, og klokken den er 13.26 lige nu. Så det går okay, det er der ikke de helt store dilemmaer ved i. Skal vi se, kommer det her til at gå godt? Ja, det gør så, det bliver så godt. Ja, der er langt den her til de næste, så det er så fint her. Hey! Jeg er på vej over for at tage to ture over på vognløb 40. Muligvis en stridse, vi har der. Nej, det er bare en motorcykel. Der er ikke sadeltasker, og der var ikke gule hjelme og sådan noget. Det går nok. Jeg kører over og kører de to ture, og så er det højst sandsynligt med skolebørn bagefter. Jeg kunne ikke forestille mig andet i hvert fald. Og lige i øjeblikket, så er det 16 km kørt på en 8,7. Og det var fordi jeg ikke koncentrerede mig. Jeg kunne faktisk have rullet væsentligt længere. Nå, vi ruller lige lidt mere. Vi finder mere rullning. Ja, og så skal jeg med mig have noget luft ind, fordi der er godt nok varmt. Nu har jeg lige kørt med vinduet nede, fordi jeg tænkte, at det var mega smart. Så kan jeg lige høre noget musik og sådan noget, og så kan jeg lige få noget frisk luft ind. Og så skulle jeg så lave den her video her. Bare den tid, jeg har haft rullet vinduerne op, der er det begyndt at blive varmt herinde. Det er jo vanvittigt. Det er jo vortevittigt. Og hvad har vi udenfor? 19,5 grader. 24 grader herindenfor. Det er ubehageligt. Jeg har fået kørt de her kære børn over fra Arten Skole på 140'eren. Det viser sig så, at igen i dag er der et bøvl med den, fordi at der igen i dag er alle børnene på én tur, også selvom de er delt ud på to. Det er altså lidt, det er lidt øv, og det gør jo så, at det virker lidt irriterende at køre derover. Så nu har jeg holdt og kigget på en mark. Det er selvfølgelig ikke vist jer, men jeg har holdt og kigget på nogle landermænd, der forsøgte at få en majtasker til at køre. Jeg havde egentlig tænkt mig, når de kommer herop, så spørger de, om jeg må flyve med dronen rundt om dem og tage noget video og tage noget billede og sådan noget. Det viser sig så, at 1. De kommer ikke helt op, hvor jeg er, og 2. Maskineriet har drillet. Halvdelen af tiden vil de så holde stille og var ude og kigge på de her snegl, der ligger nede foran. Det tror jeg ikke var nogen god idé. Jeg havde lidt på fornemmelsen indeni, at Karma talte til mig og sagde, at det som Christian Drastrup har lavet, det skal jeg ikke have lov at lave. Eller også, så skal jeg bare ikke bruge det. Og det var sådan, det jeg fornemmede på det, det var, at Karma talte til mig. Ja. Så jeg er på vej over efter min egen skolebørn over på mit eget vognløb. Og der er den nye dreng også med hjem. Så det er hyggeligt nok. Han startede i morges, og han bor ikke så jælens langt væk fra en af de andre børn, som jeg har. Så det er jo fint nok. Og det må jeg sige, at moren hun var ret hurtig og ret snu. Hvis vi nu skal melde vores søn syg, eller ikke kan deltage i dag, eller et eller andet, hvad ved jeg? Ja, ved du hvad, så vil jeg være enormt glad, hvis du kontakter mig direkte på det her nummer i stedet for. Jeg gav hende mit telefonnummer til firmatelefonen.
Og så, så er den ski slagen. Det er jo dejligt et eller andet sted, at hun er så hurtig, når jeg selv er ved at lukke døren og sige, tak for nu, nu ses vi. Okay, hej, hej. Så er det ikke sikkert, at hun kommer med ud de næste par morgener for at aflevere søndemand. Det er jo sikkert. Det kan jo godt være, han selv kan klare den. Han er godt nok ikke en af de største. Så det her det er lige en super fed vinkel til jer. Værsgod. Jeg kører op og henter mine skolebørn, så ses vi efter turen. Jeg har kørt mine skolebørn, og jeg har holdt ved mine skolebørn. Jeg har op på en 8,9 nede på brændstoffet. Det var jeg lidt træt af. Fordi det er trods alt mandag, og det er dagen i dag, hvor jeg gerne skal starte positivt ud. Ikke? Så jeg var nede på en 8,2 på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, det her det går simpelthen bare så godt. Det skal jeg bare holde hele vejen hjem. Det bliver ikke noget problem, det kan jeg sagtens. Der tog jeg så fejl. Ja, det kan man bare se. Så det er bare øvebøvebusset sure tagesaftalen. Det er der ikke nok, der er. Men jeg vil i hvert fald bare sige, at det var det for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Vi ses igen. Lige pludselig. I en ny video, eller sådan noget. Noget crazy noget, du ved. Jeg har ikke engang taget en ny tur, men det kunne jeg da godt lide. Der går. Men det er faktisk sådan, at jeg skal først have en ny tur på den anden side af... Der står 1559. Nå, okay. Så kan jeg jo godt trykke en ny tur med god samvittighed. Og så siger den bare, kør til hjemzonen. Okay, så gør det. Så skal jeg ind og finde noget ind i fryseren, hvad jeg skal have at spise til aften. Det ved jeg ikke lige. Måske jeg skal have noget... hvad hedder det? Jeg er begyndt at købe sådan nogle poser, man kan få i Rema 1000. Blandet et eller andet halløj, grøntsager, noget, hvor du sådan tænker, hey, der smiger jeg da lige en gang køen i. Bum, så har du et måltid. Det er faktisk ret nemt, ret simpelt, ret enkelt. Der er 450 gram i sådan en pose der. Jeg ved ikke, om jeg burde dele det op, sådan, så jeg får 2 portioner ud af... Jeg prøver bare lige at lave et regnskab her. 2 portioner ud af en pose, det vil sige, det er 200 gram. Og hvis jeg så også får 200 gram kød, så er det 400 gram. Bør man så ikke, bør det ikke være rigeligt? Der er nogen, der også siger, at ens tallerken, jo mindre den er, jo mindre spiser man, eller jo voldsommere ser ens måltid ud. Jeg har altid tænkt, jo større tallerken, jo mere kan det være på, jo mættere bliver jeg. Men det gør så også, at man har den figur, man har. Ups. Det var ikke særligt. Nej. Men jeg vil i hvert fald sige tak for i dag, og så vil jeg smutte min vej, og så vil jeg ønske dig en god dag, og så ses vi igen til en ny vlog på et eller andet tidspunkt i det nye år. Eller måske i morgen. Det er ikke TV! Det er det faktisk lidt. Jeg tænker at holde systemet, som jeg gjorde før sommerferien, og det gør jeg også nu her efter sommerferien. Så må vi se, om vi ikke lige kan få noget indflydelse. Noget værd, det hedder. Det der man bruger til at... noget fylde. Ja, lige præcis. Vi skal finde ud af, hvad vi skal have emner op og vende. Og måske skal jeg gå lidt mere i dybden omkring et emne. Det kunne godt være. For eksempel, så kunne det godt være, at vi skulle tage og drøfte, hvor meget negativitet egentlig fylder i forhold til positivitet. For at reflektere over et par dage fra sidste uge. Det er ikke så fedt. Det kunne i hvert fald være en ting. Nå. Smid en kommentar nede i feltet dernede, hvis I føler for at diskutere noget med mig, eller... pingpong, eller kommunikere, eller samtale, eller et eller andet, hvor man ligesom tænker, ah, det er fedt. Og hvis ikke, så får I det nu bliver til, ikke også? Tillykke med det. I er så heldige. Kan næsten forstå på det hele. Fedt, mand. Vi ses.